Hvordan man finder arealet? Cirkler, trekanter og firkanter. Hvis nu starter med en cirkel, vi skal først finde diameteren, og det måler man. Diameteren her den er 6. Du skal finde halvdelen, som er radius. Så skal du sige 3 gange 3 gange pi, og det er 3,14. Det er radius anden gange. Og det giver 28,27. Og man skal altid bruge pi, hvis man skal regne med cirkler. Sådan. At beregne arealet af en firkant. Det her, det er så et kvadrat. Hvis vi nu siger, at den her side, den er 2, det er længden, og det er bredden, og den er også 2. Hvis vi så siger, hvis man skal have regnearealet, så skal man sige længde gange bredde. Så her der er det 2 gange 2, og det er så lige med 4 kvadratcentimeter. Og så regner man arealet på en firkant. Ja, så slukker jeg. Hvordan man finder arealet af en trekant? Det her er en retvinklet trekant. Man skal sige grundlinje, som er 2 herover centimeter, og højden, og den er 3. Og så skal du sige 3 gange 2, og du skal også dele med 2. Nej. Du skal også dele med 2, fordi det er en halvdel af en firkant. Det er en trekant. Og det giver 3 kvadratcentimeter. Så finder man arealet af en trekant. Begynd. Hvordan man kan dele pædagogen op i flere dele. Vores minipædagogen, den er 6 km. Så kan man sige, hvis den er 1 centimeter her. Du skal dele den op først. Først dele den op her, det er en firkant. Og så en trekant der, og en trekant her. Og så er der 2 trekanter. Det vil sige, der er en firkant. Så er den her side, den samme side, den er jo 10 og 2 trekanter. Okay, vi skal finde ud af, hvordan millimeter til kvadratkilometer. Først så siger vi, hvor mange millimeter er der på en centimeter. Der er 10. Det ganger vi så med centimeter, som er på en meter. Det er så 100. Og det ganger vi så med, hvor mange meter der er på 1 kilometer. Det er altså 1000. Og så ganger vi det. Og det bliver 1 million. Og så tager vi det i anden. Fordi at for at få kvadratkilometer, så skal man gange 1 kilometer med sig selv. Og så er det jo så 1 million, så der tager man det i anden. Og så har man, hvor mange kvadratkilometer der er. Hvordan finder overfladsarealet af en cylinder? Først tager vi cylinder. Diameteren, den er 6. Og så skal du sige 3 gange 3, som er radius, gange pi, som er 3,14. Det giver 28,27. Så skal du også finde den her. Det er helt det samme. Så skal du sige 28,27 plus 28,27. Så har du fundet ud af de her to. For at finde ud af den her, så skal du først på en måde folde den ud. Den finder du ud af, og højden er 10. For at folde den ud skal du sige diameter, så finder du bredden. Diameter gange pi, og det er 6 gange pi. Når du har gjort det, det giver 18,84. Så siger du 18,84 gange 10, det giver 188,4 plus 28,27 plus 28,27. Og det giver 244,94 kvadratcentimeter. Og så finder du overfladsarealet af en cylinder. Start. Hvordan finder overfladsarealet af en Toblerone-pakke? Den ser sådan her ud. Den er 18 cm herover, 3 her, 3 her og 3 her. Først skal du finde ud af de her 2 trekanter. Det er også en billion. Den gør det. 3
Først skal du finde højden. Og det finder du ud af ved at sige A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Så finder du ud af højden. Og det giver 2,6. Så skal du sige 3 gange 2,6 divideret med 2. Så finder du ud af, det er trekant. Og skal også gange med 2. Der er sådan herovre. Og det giver 7,8 C. For at finde, så skal du finde ud af de her to. Den her bagved og bunden. Så skal du sige 18 gange med 3. Og så skal du også gange det med 3. Så finder du ud af alle de der 3 cirkler. Alle de der 3. Og det giver 162. Og skal sige 162 plus 7,8. Og det giver 169,8. Og så finder du overfladsarealet af hele torsionen.